Bare gå, når I er klar. Go! Han lagde den af. Anders? Jeg har blad i munden. Au! Det var langt. Au! Og der er brandhælder. Au! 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 Good shit. Hvad så? Skin hot. Jeg tror ikke, Der er brandhælder her. Okay, det kan du ikke. nu her. Au, der brænder eller på benene nu. Ja, jeg har rigtig mange brandhælder på benene. Du går sgu da også bare hele vejen, mand. Ja.